det er rigtig, rigtig sejt at motionere. Og det er også den opfattelse, som vi har, at det er det, unge synes generelt. At det at erstatte den times Netflix, man ser om dagen, med en times motion om dagen, for den time, den er der, det er der rigtig stor respekt omkring blandt unge i Nyborg. Men jeg tror også, at vi er gode til at hjælpe hinanden til at sige, hey, det er fedt, du motionerer, kom nu, skal vi afsted, eller... Altså lad os forløbe den der tur, eller cykle den der tur, eller tage til frivillig svømning, eller zumba, eller hvad der nu er aktiviteter her. Så vi er også gode til sådan lige at tage den anden under armen og sige, nu skal vi ud og have det sjovt. Både at anerkende det og tage folk med. Det er vi gode til.